Læg jer helt fladt på gulvet i dødmandsstilling. Uden hjælpemidler, uden en masse ting. Fra gulvet, tyngdekraften, er en af vores store lærermestre. I at føle og mærke, hvordan vi har det. Så uden at have bevæget kroppen til at blive opmærksom på, hvor vores skævheder er, hvordan de sidder. Så dødmandsstilling er ikke kun til afspænding til allersidst, når vi har været rundt og åbne kroppen i yogaøvelser, og så får den lov at falde på plads eller trække sig sammen. Gulvet, det er også dødmandsstilling, også en hjælper til at gøre os opmærksom på. Da jeg startede med at ligge på gulvet, der kunne jeg ikke have mine håndflader opad. Jeg var så spændt i mine arme og skuldre, så mine underarme ligesom jeg startede med dødmandsstilling, fordi jeg mærker, hvordan står det egentlig til. Når jeg ikke har bevæget mig rundt, hvordan har min krop det så, når den ligger her på gulvet. Jeg kan mærke, at jeg hænger mere i min ene ankel end den anden. Det mærkede jeg for eksempel ikke lige til at starte med, men det kunne jeg mærke lige nu. Så prøv virkelig at gå på opdagelse, hvad jeres krop siger til jer. Nogle gange så er der noget, der formår at slappe lidt af, og så er der noget andet, der dukker op. Eller måske er der noget, der ikke slapper af, men så opdager vi bare noget andet. Det eneste minus, der er med dødmandsstilling, det er, hvis vi er bagud generelt på søvn, hvis vi er for stresset i livet, så falder vi i søvn, når vi ligger her i dødmandsstilling. Men det hjælper os også til at blive meget klar på, om vi er for stresset. Jeg føler mig ikke stresset, men derfor kan jeg godt i perioder alligevel være så meget på. Og det her med hele tiden bare et lille my af mig selv, giver lidt mere, lidt mere, lidt mere. Så dødmandsstilling er en dejlig stilling at starte med at lige mærke, hvordan det står til. Nu kan jeg mærke, at jeg kommer i kontakt med noget nede i lægen, jeg ikke mærket før nu. Så bare det her at ligge her noget tid, så er der noget nyt, der sådan tænker, hun lytter faktisk. Okay, hun ligger rent faktisk ned og lytter. For hvis jeg ikke giver mig lov til at ligge stille her og bare lytte, så kan jeg ikke høre det. I Shivananda yoga, der bruger man tit at ligge i dødmandsstilling til at starte med. De bruger faktisk også dødmandsstilling mellem hver øvelse, hvilket jeg synes er ret interessant. I forhold til rent faktisk at mærke, hvad der sker, vi ikke bare skøjter derudad. Tag et par dybe åndedrag. Ind igennem næsen, ud igennem munden. Lige så stille, så bøjer i benene, så fødderne i gulvet og knæene mod himlen. Og lige mærke, hvad der sker i lænden og bækkenet, når fødderne er i gulvet. Og
lige så stille glide ud til den ene side. Tag et åndedrag ude på siden. Indad lige så stille kommer op og sidder i skrædderstilling med lukkede øjne. Sæt jer til rette i skrædderstilling. Og lige mærk, hvordan jeres fornemmelse af skrædderstilling er nu her, efter I har ligget i dødmandsstilling. Føles det nemmere at få kontakt med sædet og rygsøjlen og skuldrene? Lad øjnene være lukkede. Hvis det er, jeg ikke får forklaret mig klart nok, så åbner jeg selvfølgelig øjnene lige og kigger. Men ellers prøv at lade øjnene være lukkede så længe og så meget som muligt gennem hele sessionen. Jeg kalder det mediterende yoga. Så tag albuerne tæt ind til kroppen. Lad underarmene hvile, eller hvis I har brug for det, så kan I flette fingrene. Og så tag skuldrene op og tilbage. Men I skal være opmærksom på, at det er skuldrene, der skal løfte armene. Vær opmærksom på, at albuerne er tæt ind til kroppen, og hvis I bruger albuerne til at løfte skuldrene, så er det mande op energi. Modsat vej. Bare lige så stille løft skuldrene. Lad underarmene hænge tungt. Jeg vil gerne have en fornemmelse af, at albuerne får lov at være helt afspændt. Og giv slip. Tag hænderne på skuldrene. Højre hånd på højre skulder, venstre hånd på venstre. Lige vær opmærksom på, at I ikke sidder og spænder i hofterne eller knæene, så søg ned gennem sædet, halebenet let indunder. Og lige så stille. Så laver I nogle store, bløde, runde cirkler med albuerne. Inviter albuerne ind og mødes foran kroppen, hvis det er muligt. Men vær opmærksom på, at I ikke kompenserer i lænden eller i nakken. Modsatte vej rundt. Ind igennem næsen, ud igennem næsen. Hvis der er noget, der er anstrengt, så gør det gennem munden. Og giv slip. Lad hænderne hvile i skødet. Flet fingrene og åbn håndfladerne skråt ned mod underlaget. Sådan fornemmelsen af at vende vrangen ud af på håndfladen. Slap af i skuldrene, lad sædet være tungt. Og lige så stille, så ræk armene op over hovedet. Nede med skuldrene, åbn brystkassen. Søg ned i sædet, og så ræk energien op igennem håndroden på begge hænder. Jo mere vi tør synke ned i vores substans som menneske, jo mere rejser vi os mod tyngdekraften. Vi behøver ikke at kæmpe og holde os oppe. Vores liv er at skænke den dag, vi tager det første indånding. Og søg ud til højre. Åbn hele venstre side af kroppen. Ræk energien op og ud igennem venstre håndrod.
Vær opmærksom på, at I ikke spænder op i hoften. Så lad være at gå længere ud til siden, at I kan bevare kontakten med siden. Luft ud i venstre side. Op i midten og modsat. Lille tip ud til venstre. Træk energien ud igennem højre håndrod. Tag armene ind i midten. Og bare mærk, hvor meget liv der kan komme i kroppen, ved bare at tage armene op over hovedet et lille øjeblik. Og hænderne i skøden. Og mærk, hvad øvelsen har gjort. Lad hagen komme mod brystet. Slip i nakken. Lad hænderne hvile, hvor de er nu. Eller hvis I har mulighed for det, kan I sætte hænderne i gulvet på hver sin side ud fra hofterne. Fingerspidserne peger væk fra kroppen. Hvis I sidder på en pude, kan det være svært, så lad I bare hænderne hvile på benene eller knæene. Slap af i skuldrene. Lad hovedet hænge tungt frem foran jer. Og langsomt lad hovedet trille ud over højre skulder. Gør det langsomt. Slip kæben. Lad læberne være bløde. Langsomt lad hovedet trille ud over højre skulder. Hold igen med venstre skulder. Eller stem venstre hånd mod underlaget. Men gør det blidt og blødt. Og så giver jeg lov til lige at have lidt vand ud af ørerne her. Og lige så stille lad hovedet trille om mod ryggen. Gør det langsomt. Og hvis nakken ligesom klikker sig fast, så på en indånding løfter I hovedet op i midten. Og på en udånding ligger I hovedet ned igen der, hvor I er nået til. Men ellers giver nakken lov til at trække sig sammen og skyde hagen op mod himlen. Uden at kæmpe, uden at forsere, bare invitere. Og langsomt lad hovedet trille videre ud over venstre skulder. Så intentionen er, at skuldrene bliver, hvor de er, afspændte, og det er hovedet, det er hals og nakke, vi skal åbne for. Så nu hælder I vand ud af venstre øre, holder igen med højre skulder, så den ikke går op. Den bliver ned i vandret, eller stem højre hånd mod gulv. Og lad hovedet langsomt trille ned mod midten. Lad hovedet trille modsatte vej rundt. Gør det i jeres eget tempo. Hvis I har brug for, at der er et ekstra sted, hvor I lige bliver der lidt og tager på åndedrag, så gør det. Men i jeres eget tempo på venstre om. Slip kæben. Når vi spænder i kæben, så spænder vi også i kraniekanten omvendt. Nu har en fornemmelse af at slippe kæben. Læberne være bløde. Lad halsen åbne sig og strække, giv nakken lov til at trække sig sammen. Og omvendt. Og smør jer selv med opmærksomhed, nærvær, kærlighed. Uden at forsere noget. Uden at have en dagsorden. Uden at skulle fikse noget eller opklare noget. Bare gå med og undersøg. Bare giv jer lov til at gå med og lade være med det, der er.
Og til sidst lad hovedet komme frem foran jer. Slip i nakken. Når hovedet hænger i midten frem foran jer, så flet fingrene. Læg håndfladerne op på baghovedet, albuerne ned mod gulvet. Og bare mærke vægten for armene. Giv et ekstra stræk uden at forsere noget. Bare lad det smelte. Og fordi det er en stille yoga, skal I ikke holde igen, hvis kroppen har brug for at udtrykke sig. Bare giv lov at gå med, hvad end der er brug for. Slip hænderne, lad dem hvile i skøden. Og langsomt rulle hovedet op. Hagen tilbage. Sæt hænderne i gulvet frem foran jer. Hagen mod brystet. Og lige så stille kom ud over de krydsede ben. Hvis knæet har det svært, så flexer I den fod, og knæet har det svært. I kan også lægge en pude under. Men det vigtige er, at I tør overgive jer. Det er fuldstændig lige meget, hvordan det ser ud. Bare giv jer lov til at bruge hænderne til støtte, og så langsomt gå ud over de krydsede ben. For at møde jer selv. Ikke for, at det skal være effektivt, eller der er et mål med det. Det er bare fornemmelsen af at møde jer selv. Hvis I kan mærke, at I tør blive slip på bagsiden, så kan I altid tage armene om mod ryggen, så hænderne ligesom kommer op ved numsen. Men vær opmærksom på, at I ikke hænger i jeres led. I skal have en fornemmelse af ture, at muskulaturen giver sig. Og lige så stille. Hænderne i gulvet, hvis ikke allerede er der. Langsomt. Rejs over kroppen. Kom op og sid. Lige så stille skift fod. Hvis I kan mærke, at knæene har det svært, så stræk benet og kom ind i skrædderstilling eller halv lotus, eller hvad der passer. Læg noget under knæet, eller flex den fod, hvorpå knæet har det svært. Hænderne i gulvet frem foran jer. Og igen, slip hovedet, hagen mod brystet. Brug armene til støtte og bare langsomt overgive. Ja, overgive sig til det, der er. Armene bruger vi til at holde igen eller stå imod. Men det er kun fordi, vi ikke tør møde det i sit fulde omfang. Og sådan er det bare. Vi kan ikke forsere det. Vi kan bare opdage det. Og jeg har altid haft nogle gode muskler på ballerne og omkring SI-ledet, som virkelig har passet på at holde fast, som lige omkring hofterne og lænden. Håndbremsen, der bare er trukket, der bare strækker sig længere ned og virkelig sådan, det er for farligt. Jeg holder igen her.
Så det at ture og overgive sig, gå ind i energien. Åh. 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 Hænderne i gulvet, hvis de ikke allerede er der. Og langsomt kommer. Bare det at være med det, der er. Slip dagsordenen. Hvis der er en tanke, så slip den gennem en udånding, gennem munden. Send ud igennem hænderne eller fødderne. Bare giv jer lov til at være og opdage. Sanse, føle, mærke, fornemme. Lige så stille rotere overkrop mod venstre. Tag venstre hånd i gulvet bag ved ballerne. Fingerspidserne peger væk. Man kan også sætte fingerspidserne i gulvet, eller hånden op på en klods, hvis der er for langt ned. Stem fra med højre hånd på venstre knæ. Og jeg bruger faktisk tit det at have tæppe på min yogamåtte, når jeg laver den her stille yoga. Fordi så glider jeg, så kan jeg ikke sidde og stemme fra. Og i virkeligheden lige effektivisere øvelsen lidt mere. Og når jeg glider her, så kan jeg ikke stå imod noget. Så er jeg nødt til bare at være med det, der er. Jeg roterer mod venstre. Kig ud over venstre skulder, selvom øjnene er lukket. Og bare roter. Og lige så stille kom ind over midten. Roter ind over midten og bare langsomt videre ud mod højre. Højre hånd i gulvet bag ved ballerne, fingerspidserne peger væk fra kroppen. Støt med venstre hånd på højre knæ. Selvom jeg ikke bryder så meget om ordet vrede i forhold til kroppen, så er det en fornemmelse af vrede energien. Alt det, der ikke tjener os. Bare vrede det ud af systemet her. Ligesom vi vrider en karklud. Og lige så stille. Jeg glider imod midten. Lige så stille kan I tage hænderne i gulvet bag ved ballerne. Hvis de er lange nok, jeres arme, så får hænderne ind under rumpen. Spred fingrene. Måske lade sædeknuden sådan komme ned mellem pegefinger og tommelfinger. Man kan også tage klodser om bag ved ryggen, hvis der er for langt ned. Spred fingrene. Stem hænderne ned mod underlaget. Rejs energien op igennem armene. Løft brystbenene. Vær opmærksom på, at I ikke hænger i ryggen, så halebenet skal samtidig let ind under. Og lige så stille er hovedet faldt tilbage. Åbn halsen. I nakken lov til at trække sig sammen. Stem fra med hænderne. Og åbn hjertet.
Stille løft hovedet. Frigiv hænderne. Og har I brug for lige at strække benene frem foran jer, så kan I gøre det. Når I er klar til det, så sætter jeg i havfruestilling, hvor fødderne skal ud til højre. Man kan lægge benene oven på hinanden, og man kan også lade der være stor afstand. Det mærker I efter. Man kan lægge noget under den højre knyst, hvis den har brug for støtte. Og hvis der er slagsider, I føler, I falder mod venstre, så ruller I lige tæppe lidt ind under venstre balle. Og i første omgang, så lader jeres hofter smelte her. Uden at forsere, uden at presse, uden at have en agenda. Bare kan det lov at ske ved at sidde her. Og slappe af i benene. Hvis der er overskud til det, så sætter I højre hånd ud til højre, ud ved højre fod. Sådan hvor det passer, at hånden kan være. Og lige så stille rækker I venstre arm op mod himlen, håndfladen mod midteraksen. Og lige så stille åbner I venstre side eller højre side trækker sig sammen. Om det er højre håndflade i gulvet, eller det er fingerspidserne. Og lige så meget som I søger ned i sædet, lige så meget åbner I op igennem venstre arm. Uden at forsere, bare opdage, invitere, føle og mærke og give jer tid til at fornemme. Og lige så stille til venstre arm ned. Tag hænderne i gulvet ved siden af ballerne, læn jer lidt tilbage og langsomt byt rundt. Og hvis benene har brug for lige at I strækker dem, så gør I det. Mærk efter, hvad jeres knæ har brug for. Det allervigtigste, det er, at knæene kan følge med. Det kan også være, at hoften bliver bange og stivner, så giver I den også tid. Og så lad I bare energien søge ned i sædet. Ned i hofterne, ned i lysken, ned i benene. De her havfrueøvelser, de kan virkelig om noget vække fornemmelsen af de her elastikker eller spændbånd, vi har rundt om hofterne eller vores lår. Og jeg ved ikke, jeg tror, der er en film, jeg engang har set med det også, men i den katolske kirke, der bruger man jo alle mulige selvafstraffelsesenergier. Blandt andet det her med at tage bånd med pigge på rundt om låret. Men det gør vi faktisk også som menneske, så bruger vi alle de her foranstaltninger. Det er bare ikke noget, der er synligt, sådan for det umiddelbare øje. Men vi lægger spændbånd på os selv for at straffe os selv, eller fordi vi skammer os. Så prøv bare at give jer lov at smelte ned i alt det, I mærker her. Alt det her med selvafstraffelse, det kommer kun fordi vi føler, at vi skal være på en bestemt måde. Hvis vi giver os lov til at være ligesom vi er, så vil der ikke være brug for selvafstraffelse. Venstre hånd i gulvet ud til venstre, ud med venstre fod. Sådan hvor det passer, og langsomt ræk højre arm op, håndfladen imod midteraksen. Og gå ud i et sidebøj til venstre. Åbn højre side, eller måske mærker I mere sammentrækning i venstre. Bare gå til den umiddelbare grænse, og så bare lad det smelte. Og nogle gange smelter det, andre gange så er det bare helt i baglås. Uanset hvad, bare giv det lov til at være ligesom det er.
stille til højre arm ned. Og hænderne i gulvet ved siden af hofterne. Læn jer lidt tilbage og stræk benene. Giv noget omsorg og kærlighed, hvis de har brug for det. Stræk benene frem foran jer. Bare giv det lov til at være, som det er, uanset hvor benene ligesom svupper hen. Bare i dag giv det lov til at være, lige som det er. Med mindre I selvfølgelig har ondt i et knæ eller noget, så skal I støtte det. Men ellers lige så stille, lad hagen komme ud brystet. Og i første omgang bare slip nakken. Nakken er vores mini-håndbremse. Og helt overordnet som grundenergi i livet, så holder vi kun fast, hvis vi er på vagt, hvis vi er bange, eller hvis vi vil have magt over andre. Og der ligger også bangehed bag. Det er en form for kontrol at styre andre mennesker. Det gør vi kun, når vi er bange for ikke at være gode nok. Så prøv virkelig at give det lov at smelte i nakken. Og hvis nakken smelter, så inviterer jeg ud over de samlede ben. Men slip alle agendaer. Slip hvordan det ser ud, hvordan det skal være. Prøv at give jer lov til fuldstændig at lade kroppen bare helt af sig selv. Find ud af, hvor til den går. Og hvis der er noget, der er bange og holder fast, så træk vejret ind i det. Bare blidt og blødt ind og ud gennem næsen. Og hvis der er noget, der er anstrengt og sårbart, så slip det gennem munden. Om det kommer som et gab, eller en lyd, eller en gråd, eller det ved man ikke. Bare giv det lov. Der er så meget grundstress i vores system. Så kontrol og stress hænger virkelig meget sammen, hvis det ikke er en af det samme. Når vi holder, så er der ikke flow, så er der ikke hul igennem. Så hver gang vi holder fast, fordi vi er bange, eller usikre, eller gerne vil have det på en bestemt måde, så hæmmer vi livets gang, så hæmmer vi kroppens flow. Så det er bare ture, uden at forsere. Bare lad det ske indefra. Og hvis I føler, at I skal ud og tisse i løbet af sessionen, så gør det endelig. I stedet for at holde jer, lad det gå igennem systemet, lad det rense jer. Når vi laver stille yoga, mediterende yoga, så ærer vi os selv med omsorg, nærvær, kærlighed, forståelse for vores egen situation. Vi behøver ikke bevise noget eller være noget, vi er bare præcis. Den udgave af os selv, som kommer frem lige nu. Og tag et åndedrag og bare langsomt led op. Bare langsomt.
Lad kroppen og hænderne glide med op. Og til allersidst så løfter I hovedet. Og tager hagen tilbage og bare lige mærke. Hvis I har brug for det, så kan I tage skuldrene op og tilbage, eller så bare sidde og mærke, hvad der sker. Og lige så stille skal I sprede benene. Jeg kan godt lide at sidde på den lange led på min yogamåtte, men I mærker efter. Lad være at åbne benene mere i vidden, end I har en fornemmelse af, at I kan sidde ret og rank. Øvelsen giver noget alligevel. Med hænderne hvile i gulvet mellem benene. Og i første omgang, så lad hagen komme ud brystet. Og så langsomt inviter ud imellem benene. Prøv at give det lov til at være så afspændt, så afslappet. Og giv tid. Alt omkring plager nyre, som vi er inde på her. Det er kontrol og frygt. Vi kan ikke fikse det. Det første vi kan, det er at lære det at kende. Nogle gange så er vi bange for at være bange. Så først det at lære, hvad det vil sige at være bange. Det er at turde slippe kontrollen. Så vi kan ikke fikse bangehed, men vi kan lære at være med det. Bare giv lov at smelte. På indersiden af benene har vi leverenergien, det er jo retfærdighed. Det er også en måde at holde fast på. Det er ikke det samme helt som kontrol, men det er stadigvæk i familie med at holde fast. Lige nede under, der ligger nyremedianen, som er frygt. Lysken er også livets port. Så vi åbner os til livet. Eller lukker vi sammen. Så nægter vi os selv livet. Så bare langsomt lad os smelte. Når vi åbner for omsorg, forståelse, nærvær, så åbner vi for hjertets ild. Og det er hjertets ild, der kan tø alle de her isterninger, eller ispinde, eller issamlinger, istapper, som vi har skabt igennem livet, ikke? Når vi bliver stive og skræk. Så alt det kan vi lade smelte, når vi begynder at rumme os selv. Har medfølelse og omsorg for vores egen situation. Og lige så stille, gør det langsomt.
Langsomt. Rejs over kroppen. Og bare lige sidde og mærke. Og venstre hånd ud på indersiden af venstre ben. Det kan være ved knæet, eller skinnebenet, eller foden. I mærker selv efter, hvor langt ud, at I kan sætte venstre hånd på indersiden af venstre ben. Forlæng nakken, så den bliver lang, og så kan I rotere og kigge op mod himlen, op mod højre. Og hvis der er overskud til det, så rejser I højre arm lige op i luften. Stem venstre hånd mod gulvet. Giv det lov til at åbne sig. Hvis det er for anstrengende at højre arm med op i luften, så tager I den bare ned igen. Eller tager højre hånd om bag hovedet. Så det er albuen, der er oppe. I mærker efter, hvad der er overskud til. Og hvis der er overskud, kan I også komme hele vejen ud over venstre ben. Det er fuldstændig lige meget, hvor langt ind og ud i en øvelse I går. Bare have en fornemmelse af, at I mærker, hvor I er, og I sanser, og I oplever. Og lige så stille kom I hele vejen op. Af jer selv med omsorg, nærvær, kærlighed. Højre hånd på indersiden af højre ben. Forlæng nakken, så I har en fornemmelse af, at hvis nakken er lang, så kan den rotere. Hvis I krænger hovedet tilbage, så skuer I rygvivlerne eller nakkevivlerne mod hinanden. Så forlæng nakken, drej hovedet mod venstre, kig op mod himlen. Og hvis der er overskud til det, rejse venstre arm lige op i luften. Vær opmærksom på, at det ikke er venstre håndled, der bærer venstre arm. Det er benene, det er kroppens energi, der rejser sig op igennem, og så rejser venstre arm. Det er Galileo-energi, det er træelementet. Det er foråret, hvor bøgen den rejser energien op igennem sin stamme, og pludselig så eksploderer bladene. I skal have energien helt ud til fingerspidserne. Det kan I ikke, hvis I lukker i nogle af ledene. I kan altid gå længere ud i øvelsen, hvis I har lyst til det. Bare mærk efter. Det, der er vigtigt, er, at I oplever, sanser, fornemmer, føler, mærker. Og lige så stille kom hele vejen tilbage. Og lige så stille sammen benene. Og hvis de har brug for lidt omsorg, så giv dem det. Og ellers lige så stille kommer I ned og ligger på maven. Panden eller hagen i gulvet, albuerne ud til siden, tæerne ind mod hinanden, hælene ud til siden, eller fødderne lige tilbage. Og så giver jeg lov til at lade ballerne smelte. Ballerne i det hele taget er nogle store mellem opmuskler. Ikke spænd ballerne bare derudad.
Prøv at forestille jer, at I tager et kærlighedsstrygejern, og så lige så stille stryger dem helt flade og afspændte. Og mærk, at måske går den her varme helt ind til lysken, til psoas, til hoftegøjlen. Måske kan I give lov til det smeltlys. Og lige så stille. Kom op og læg på underarmene. Håndfladen i gulvet. Underarmene i gulvet. Underarmene lige frem. Langemand lige frem. Vi kan invitere albuerne til at være under skuldrene, og hvis det er for anstrengende for ryggen, så tager I albuerne lidt frem. Løft hovedet og brystkassen, og så bare giv det lov at smelte på hele bagsiden i hoften og lysken. Psoasmusklen, den er i familie med nyrenergi. Så at ligge i krokodillen her er en af de mildeste bagoverbøjede øvelser, vi kan lave. Og bare lade det smelte. Og hvis der er overskud, kan man altid stemme frem med underarmene, løfte brystet, løfte hovedet. Og igen lade det smelte. Og lige så stille. Kom ned og hvil panden eller hagen mod gulvet, albuerne ud til siden. Sæt hænderne i gulvet under skuldrene, albuerne peger op mod himlen. Så kobraens navn er meget populært inden for yogaen, men det er en af de sværeste øvelser at lave. Så stem forsiden af foden ned mod underlaget. Forlæng nakken, det vil sige, at I skal kigge, hvis jeres øjne var åbne lige ned i gulvet. Stem så frem med hænderne og langsomt rejs brystkassen, bare en lille smule. Og kom ned igen. Skuldrene skal blive, hvor de er, afslappet, afspændte. Ligesom om de ligesom er faldet ned i baglommen. Lad albuerne løftes op mod himlen, og så igen. Løft brystkassen. Løft hovedet. Jeg kan løfte mig højt op i forhold til ryg og mave, men mit håndled har svært ved lige præcis den her bevægelse. Så I kan i virkeligheden løfte jer så højt op I vil, men skuldrene skal blive nede. Bare langsomt løft overkroppen op og ned. Så kobraen er fantastisk at bruge til træning af ryg. Men at gå op i en fuld kobra, det kan de færreste. Stem frem med hænderne, løft op og ned. Og lige så stille, kom ned, albuerne ud til siden, og hvil panden eller hagen. Kom op på underarmen igen. Og tag venstre benet i 90 grader ud til siden.
Hvis I skal have et tæppe eller noget, eller knæet eller anklen, så kan I gøre det. Så har vi tyktarmsenergi, vi har endokrine, det hormonelle system, og vi har tyndtarmen. På indersiden, der har vi hjerte, kredsløb og lungeenergi. Det er lidt forskelligt, hvor vi mærker det i den her øvelse, men hen over skulderledet, både på indersiden og ydersiden, som bliver aktiveret lige nu, der går 3 medianer på hver side. Man kan også dreje hovedet til venstre og til højre og ned til højre, men vær opmærksom på, at I kan smelte, så det ikke bliver for presset af energi. Og man kan også lægge højre arm op på ryggen. Og lige så stille til højre arm frem. Rejse overkroppen, frigiv her. Venstre arm og ben, og lige kom ned og ligge. Og panden i gulvet, eller hagen, albuer ned til siden, eventuelt række lidt med rumpen. Og op og ligge på underarmen igen. Hele tiden inviterer jeg til at lukke øjnene. Lad energien blive inde i jer selv. Når vi lukker øjnene, så kan vi bedre føle og mærke og fornemme og opleve. Det er sværere at flygte væk fra det der. Højre ben ud i 90 grader. Højre arm ind under brystkassen, hen over brystvorterne, håndfladen opad. Og kom ned, ligge over højre arm. Højre arm er den maskuline, det der, hvor vi går ud i verden og fikser og ordner hele tiden. Og det kan vi jo næsten ikke mærke her, så det er jo positivt. Vi kan mærke, at det er fuldstændig i balance. Der er ikke noget, der går overarbejde her. Så det her, det er også vores kampenergi, det er nævenyttighed. Og det kommer jo kun, når vi er bange for ikke at være gode nok, eller elsket, eller vi er bange for, at folk går i stykker, hvis vi ikke tager os af os selv. Måske kan I også mærke det ned over ryggen og ned i hofterne. Det er fornemmelsen af at klemme sammen den her tube tandpasta, lige få det sidste ud.
Al den overanstrengthed, der ligger her. Og til venstre arm frem. Og frigiv arm og ben. Og kom ned og væk i ryggen. Og overgiv jer til gulvet. Hvis I har brug for at tage armene langs siden, når I drejer hovedet til den ene side, så gør det et øjeblik. Og vigtigt er, at I afspænder jeres baller. I bruger tit ballerne. Lige så stille læg underarmen i gulvet igen. Rejse overkroppen en lille smule bare. Krøl tæerne ind under jer. Stem knæene lidt mod gulvet og langsomt skub jer tilbage. Og når rumpen stritter allermest. Og så lad jeres hjerte smelte ned mod underlaget. Så stem frem med underarmene, krøl tæerne ind under jer, stem frem med knæene, skub jer tilbage. Og når rumpen stritter, så lad hjertet smelte. Og skub rumpen tilbage over hælene, armene langs siderne. Læg et øjeblik i barnets stilling. Hænderne i gulvet under skuldrene og langsomt kom op og sid i diamanten, kom op og sid på knæ og hæle. Hvis I har brug for støtte i den her øvelse, så tag det. Hellere for meget end for lidt. Søg ned i sædet, linje ind i rygsøjlen. Ræk højre arm mod himlen, håndfladen mod midteraksen.
Bøj ved albuen, så hånden kommer ned mod ryggen. Venstre hånd op og støt på højre albue. Og hvis der er overskud til det, så kan I invitere venstre arm om på ryggen. Og se om I kan få kontakt. Hvis man ikke kan nå, så kan man bruge et bælte, eller en bluse, eller en hestehale. Hold fast med den øverste hånd, og ræk op med den nederste. Når venstre arm er omme på ryggen her, så er det ligesom et politikgreb. Der er en energi, der bliver helt låst fast. I overarmen, der ligger nogle af de her mande op- og nævenyttighedsenergi, muskler. Den bruger vi for at beskytte hjertet. Når vi åbner til armhulen, så er det det mest direkte vej ind til hjertet. Lige så stille, giv slip. Venstre arm mod himlen, håndfladen mod midteraksen. Behold øjnene lukket så meget, som det er muligt for dig. Bøj ved albuen, højre hånd op på støtte. Når vi lukker øjnene, så er det som at kigge os selv i øjnene. Det er en fornemmelse af at være nærværende. Nærvær er måske det tætteste, vi kan komme på definition af kærlighed. Inviter højre arm op på ryggen, hvis der er overskud til det. Der er en grund til, at politiet bruger den her til at lamme folks energi. Når jeg laver den her øvelse, at jeg virkelig åbner mit hjerte og virkelig holder min højre side i skak, den her handleside, så går mine baller i panikangst. De har simpelthen sådan brug for at tage over og passe på mig. Ja. Lige så stille. Lige så stille, giv slip. Lunge- og tyktarmsenergien sidder også i armene. En måde at åbne for vores lungeenergi, det er også at chante. Så om lidt, så skal vi sige Om 7 gange. I skal gøre det i takt med mig. I skal bruge fornemmelsen af jeres mave, ligesom vi gør i Kapalabhati, så I tager luft ind, og så langsomt presser man maven ud, samtidig med at man former munden som et O, eller Hvis det er for anstrengende at sidde på knæene, kan I altid sætte jer på numsen. Men søg ned i sædet, vend jer ind i rygsøjlen. Vi går i gang. Tag en dyb indånding. Indånd, ånd ind.
Ånd ind. Tillad jer at give kraft i øvelsen. Vi skal mase sammen, presse maven sammen og ture og vække jeres indre kraft. Det er lige meget, hvordan det lyder. Bare giv den gas. Ånd ind. Ånd ind. Ånd ind. Ånd ind. Pisle. Så Om repræsenterer det tredje øjes lyd. Men det er også med til at rense vores halschakra i forhold til det at ture og lade vores kraft, vores stemme komme klart igennem. Det er ikke om vi kan synge, det er at ture og lade vores egen energi gå rent igennem. Og kom ned og læg på ryggen, hovedet ind mod midten. Tag knæene til brystet. Og ligger kram jeres knæ. Lad det smelte i hoften og lysken. Lad brystkassen smelte, skuldrene, nakken. Bare bliv ved at kramme knæene og mærke, at det langsomt smelter i hoftene, lysken og anklerne. Og lige så stille skal I strække benene mod himlen. Vi skal i plovens øvelse. Så er hænderne under rumpen. Og lige så stille triller på skuldrene. Lad hænderne støtte. Men det er fuldstændig lige meget, hvordan det ser ud. Om benene er strakt eller bøjet, om vi når gulvet eller ej. Bare giv jer lov til at smelte. Vær opmærksom på at slippe al effektivitet. Og når er det, vi hele tiden går ind og retter og ordner og gør ved. Og når tør vi bare at lade det være og lade det stå til. Der er ikke så mange ting, jeg tænker over, jeg vil gøre om i livet.
Men der er en ting, der er meget klar for mig, det er, hvis jeg kunne trække 60% af alt det, jeg har blandet mig i mine børns energi væk, så er jeg sikker på, at det har givet meget mere frihed til at udvikle sig som dem, de er ment til at være. Ikke den, jeg prøver at presse ned over hovedet. Selvom jeg har gjort mig umage, så stadigvæk. Hvis jeg kunne give dem lov til bare at udforske, opleve sig selv, og undersøge sig selv. Men jeg har været for usikker og bange, ubevidst. Derfor har jeg kontrolleret. Så jeg bebrejder ikke mig selv, og jeg har tilgivet. Men hvis jeg kunne lave noget om, så ville det være en af de ting, jeg vil gøre. Og det gør vi også ved barnet inde i os selv. Vi holder hele tiden os selv i kort snor. Eller vi bliver sådan lidt for hippieagtige og lader stå til på den negative måde i forhold til at glemme at tage os af os selv. I kan altid gå ud af en øvelse, hvis I har brug for det. Så tager I et åndedrag og glider ned og krammer knæene. I har også mulighed for at gå i skulderstand på vej ud. Så skal I støtte med hænderne på ryggen. Albuerne skal være så tæt ind mod hinanden som muligt. Måske til knæene til panden. Og lige mærke balancen på albuer og skuldre, inden I skyder benet noget ret op mod himlen. Tag halebenet ind under jer. Når jeres grænse er nået, så kommer I lige så stille ned og krammer jeres knæ. Spred knæene, løft underbenene, tag armene ind i midten, tag fat på ydersiden af fødderne. Gå ind i det glade barn og bare lad det smelte i hoften og lysken. Forlæng nakken, hagen ind i brystet. Ja. Og kom tilbage og kram knæene. Når I er klar til det, tager I fødderne i gulvet. Og når I er klar til det, strækker I benene langs underlaget og kommer ned og ligger på ryggen. I er ikke fordøvet med en stilling som afspænding, men vi skal lave lidt forskellige åndedrætsøvelser.
Hvis I kan mærke, at I er kolde, så kan I ligge på et tæppe, eller I kan tage et tæppe over jer. Men jeg vil helst invitere jer til ikke at have noget underbygning.